Prøv lige at se, hvor snaskende den ser ud, men i dag der skal vi finde Londons bedste bageri. Følg med. Så vi har 3 steder, vi skal teste i dag. Det ene det er Polo Bar, det andet det er Ogja, og det tredje det er simpelthen det best rated her i London, og det er simpelthen Petty. Vi kommer til at bestille en croissant og en speciel ting, de har på menuen. Så lad os bare komme ind til første sted, som er Polo Bar. Let's go. Plain croissant and then something special on your bakery downstairs. Jamen, så har vi simpelthen fået det her. Lad os lige starte med den først. Plain croissant. Lad os se. Der er ikke så meget crisp over den. Den er sådan lidt blød i det. En croissant skal jo være lidt crispy i det, men det er den her ikke så meget, som I kan se her. Så fik vi jo en speciel ting på menuen. En rainbow cake, tror jeg den er. Så lad os prøve at smage den. Okay, der er meget sukker i, som i meget. Altså, man skal virkelig have lyst til noget sukker, hvis du skal have den her. Det smager som om, man stod i lidt tid i hvert fald. Det er ikke noget at råbe for det her i hvert fald. Det er sjovt at prøve at tage et billede af den. Jeg tænker lige, skal vi ikke lige prøve croissanten igen, og så lige rate det? Så nu er det tid til ratingsside. Lad os lige komme ud og rate det. Vi vurderer det på smagen, prisen og stedet. Så lad os starte med prisen først. Smagen. Kagen, den var simpelthen, den fik man kvalme af. Lad mig bare sige sådan, smøre i lange baner og smurt derinde. Altså, det fik man lidt kvalme af. Jeg spiste ikke det hele. 24 timers åben, ja, men hvis de ikke kan finde ud af at lave mad, så er det jo ikke noget værd at tage derind. De skal nok fokusere mere på deres mad, og deres personale stresser lidt, men faktisk nogle færre priser, de har derinde. De skal bare lige gå lidt opad med smagen i hvert fald. Så 63 kroner for en croissant og en rainbow cake. Fin pris. Du får i hvert fald noget sted at sidde. Dårligt stresset derinde, i hvert fald på stedet. Det var knap så godt. Du fik ikke så meget plads, og du sad nærmest lige ved siden af din sidemarker, som også sad og spiste. Overall ratings på det her, det vil jeg nok sige er en 5,5, fordi altså lidt øvre oplevelse, vi har haft. Så lad os komme videre til Ogja, og så lad os se, hvad de kan byde på. Så er vi kommet til Ogja, og det skal vi simpelthen prøve nu. Det er OK rated, og det ser rimelig lækkert ud derinde. Så lad os se en croissant og noget specielt, de har på menuen, så lad os komme derind. Something special on your menu. Yeah, I'm testing London's best bakery. So yeah, and then a croissant. Så prøver vi at smage den her, simpelthen Ogja croissanten her. Meget lille, kostede cirka, jeg tror det var 3 for den her. Ser også meget knasende ud, men lad os prøve. Der er meget mere smæk på den. Hold nu, den er god. Ej, den er god. Den er knasende, og der er lidt sød over den. Der er også lidt salt over. Faktisk en af de bedste, jeg nogensinde har smagt før. Men en speciel ting på menuen, det var simpelthen den her pistache en her. Pistache cinnamon roll. Lad os prøve den så. Speciel ting på menuen. Hun sagde, det var en af hendes yndlings, så lad os prøve. Det der creme der ovenpå, det smager et eller andet. Hvad det smager af? Den er sådan lidt speciel. Selve dejen og sådan noget, det smager virkelig godt. Men den er sådan lidt speciel med smagen. Jeg kan ikke lige beskrive det. Men altså, hvis du er til pistache, det smager meget underligt. I hvert fald ikke lige min stil. Sjovt at prøve. Så lad os gå videre til ratings. Lad os starte med prisen først. Så prisen er 68 kroner for det her. Jeg tror, det er det ligger på alle steder cirka. Ja, faktisk en fair pris. Men smagen, croissanten, den var virkelig god. Nok en af de bedste, jeg nogensinde har smagt. Ikke så stor. Koster 3 pund. Dyrt. Kvalitet kan jeg sige i hvert fald. Den anden pistache ting der, det der creme der var på, det var sådan lidt... Jeg havde nok ikke lige taget den igen i hvert fald. Den kostede 4,5. Men stedet, man kan ikke sidde derinde, men man kan se i hele bageriet, hvordan det bliver lavet. Faktisk et super fint sted også. Overall ratings på det her, det vil jeg nok give en 7,8, fordi det er virkelig flot sted og virkelig et fint sted derinde. Så lad os komme videre til det best rated her i London. Så let's go! Okay, så står vi altså foran et andet bageri. Vi kunne ikke filme på Peggy, så nu skal vi simpelthen prøve det her bageri her og prøve en croissant og noget specielt på deres menu. Så lad os komme ind og tjekke det ud. Can you eat gluten? Yes. Yeah? Yeah,
Så det her? Ja. Thank you. Thank you. Så sidder vi lige midt i metroen. Lad os se, nu er vi på... vi har prøvet den her Oxmavinux. Jeg ved ikke, hvad det hedder, men lad os prøve croissanten først. Fin croissant her. Ser umiddelbart virkelig god ud. Lad os prøve. God crisp her. Ej, den er god. Ej, den er god. Og hvis dit tøj ikke ligner det her, så har du ikke spist en croissant, så har den ikke været god nok. Den pakker vi lige sammen, fordi nu er det jo tid til, at vi skal se det specielle, som er en lille boks. Jeg ved ikke, hvad der er inde her. Det ligner godt nok et eller andet, en flødebolle eller et eller andet. Han spurgte, om jeg kunne tåle gluten, så jeg ved ikke lige helt. Men lad os prøve her. Hvad fanden er det her? Jeg ved ikke, hvad det er. Det ligner noget flødebolleværk eller et eller andet, men jeg tænker, lad os prøve. Ej, der er kraftigt mit hår i. Ej, der var kraftigt mit hår i. Fuck, den er god. Men tager 2 bidder, så er den væk. Bedste flødebolle, jeg nogensinde har fået. Hvis du er i London, så prøv det her Ox, eller hvad fanden det hedder, bakery. Nu tænker jeg lige, at vi skal gå videre til ratings, og så rate det her sted her. 42 kroner for det her, en croissant og den der lille flødebolle. Umiddelbart lidt billigere end det andet, men den her flødebolle her, den tog mig legit 2 sekunder at smage. Så, men den var også røvgod. Jeg vil helt klart gå med croissanten, og de havde også nogle mandelcroissanter derinde også. Prisen, ja, færre pris. Lidt til den dyre side, vil jeg sige. Lidt dyrere end de andre, vil jeg sige. Ja, næsten samme pris som de andre. Smagen, croissanten, det var den bedste, der har været i dag. Det mener jeg. Virkelig god crisp. Man kan smage smøren, og man kan smage lagene. Det ved jeg ikke, om man kan, men man kan i hvert fald smage, den er virkelig god og lavet virkelig godt. Flødebollen, det er simpelthen det bedste, jeg nogensinde har smagt. Man tager mig 2 sekunder op over, så man går med croissanten, hvis det er. Så stedet derinde, du kan ikke sidde derinde, det er kun for at tage med. Og så tror du kunne spise ud på gaden, men der er også sygt mange mennesker der. Så stedet, man kunne også se, at de lavede bagværket, så det var jo super fint. Et meget lille bageri, kan jeg sige. Så nu er det tid til, at vi skal finde Londons bedste bageri. Det er det, jeg har ventet på, fordi nu rater jeg det. De her 3 steder her i London, Okja, eller OK, ja, hvad I vil kalde det, de vandt simpelthen, fordi de havde et helt meget stort udvalg, en fin bageri, hvor man kunne se, at de stod og lavede det. Og de havde også et helt masse udvalg af kager og snegle og det hele. Så kan I lige få lov til at se, jeg har lidt rester her. Fin prisklasse derinde også. Dog vil jeg lige sige, at den her croissant her, den var virkelig god. Så tag noget på den også. Polobar, de kan sgu godt op deres game. 24 timer så åben. Jeg tror lige, de skal åbne øjnene i hvert fald, fordi jeg tror ikke, de får sovet, når de ikke kan finde ud af at lave mad. Tusind tak, fordi I så med. Vi er lige på farten lige nu. Vi skal til hjem fra London. Vi ses ellers bare i næste video. Vi ses.